Hej og velkommen til den her lille video, som er yoga, hvis du har svage knæ, eller hvis du over en periode skal beskytte dine knæ og ikke få meget belastning på dem. Til den her sekvens, der skal vi bruge et tæppe eller en pude. Jeg vil anbefale, at du tager en pude, der er så tyk som overhovedet muligt, så det er allermest behageligt for dig, og allermest absorbering og blødhed under knæene. Vi kommer til at bruge knæene som sådan en slags støtte, til at, når vi laver noget på knæene. Der bliver ikke ret meget på knæene, og det bliver nogle, mange stillesiddende sekvenser. Hvis de bliver stående, så bliver der ikke nogen, hvor vi bryder en lille smule knæene. Så også et blidt flow. Men først, så start med at finde puden her. Sæt dig til rette. Og så find en behagelig stilling, hvor du kan sidde med knæene. Det kan godt være, at du vælger at sætte lidt længere op med knæene, så du undgår at presse for meget hjemme her. Selvfølgelig, hvis du vælger at hvile knæene ned i retning af gulvet, så sørg for, at det her stræk, det kommer på hoften, og ikke fra knæledet. Generelt, ud igennem videoen, så tænk på at flex foden. Så når jeg siger flex foden, så er det den her vej, så der er en lige vinkel fra fodsålen op mod skinnebenet. Sådan her. Det er meget, meget vigtigt, fordi når vi får knæene ind i små vinkler, så ved at flex foden, så beskytter vi knæledet, og vi låser det lidt mere fast ved, at vi har foden strækt, så bliver det her led lidt smule mere bøjeligt og mere sårbart. Så flex foden, meget, meget vigtigt. Så find en behagelig stilling, hvor du kan sidde og slappe af. Det kan også være, at du vælger at sidde på en stol, det er helt okay. Men find et øjeblik her, hvor du kan slappe af, luk øjnene, skuldrene, søg væk fra ørerne. Hvil hænderne mod knæene. Og så begynd lige så stille at trække vejret. Kultiver vejrtrækning ind og ud gennem næsen. Så forstejl læberne. Og begynd at strække vejrtrækningen ud, så du laver en indånding ind gennem næsen. Lige så langt som din udånding gennem næsen. Så navlen ind og op mod ribbenene, så du sætter dig rank. Løft op gennem hjertet. Og lad skuldrene søge en lille smule tilbage bag ved brystkassen. Løft så hovedet op på toppen af rygsøjlen. Og et par runder endnu. På din næste indånding, blink øjnene åbne. Og hvis du sidder på enten puden eller på en stol, så bliv siddende her lidt endnu. På en indånding, løft armene op mod loftet. Kig op mod loftet. Og på en udånding, stræk armene ned langs siden. Indånding, løft. Udånding, sænk. Indånding, løft. Og udånding, sænk. Så vi endelig ved med at sidde på din stol, hvis det er der, du sidder, og du sidder mest behageligt der. Så kører vi en lille smule sidestillende stillinger. Så indånding, løft armen op mod loftet. Og på en udånding, lad højre hånd falde ned langs siden. Tag eventuelt fat på siden af stolen, eller placer højre hånd i gulvet. Løft venstre arm op mod loftet. Bøj let ned i højre albue. Så er det langt stræk til venstre side.
Udånding, løft op til midten. Sænk venstre hånd mod gulvet eller mod stolen. Indånding, løft op. Stræk til højre side. Indånding op tilbage til midten. Og udånding, sænk armene. Placer højre hånd bagved dig. Placer venstre hånd mod venstre knæ. Brug en indånding til at løfte op gennem midten. Og på en udånding til at dreje mod højre. Kig over højre skulder. Så twist hele vejen fra navlen og fra taljen mod højre. Indånding tilbage til midten. Skift side. Højre hånd på højre knæ. Eller venstre knæ og venstre hånd bagved dig. Indånding, løft op mod midten. Og på en udånding, twist mod venstre. Så tænk her igen på at dreje fra taljen. Indånding tilbage til midten. Armene op mod loftet. Og på en udånding, bøj armene ned mellem skulderbladene. Brug højre hånd her til at hjælpe venstre hånd på vej ned mellem skulderbladene. Jeg vender mig lige om her, så du kan se. Så armene op. Venstre hånd ned mellem skulderbladene. Placer blidt højre hånd oven på venstre albue. Så på en indånding løft op gennem brystkassen, op gennem hjertet. Og på en udånding pres blidt her oven på venstre albue. Så er det stræk her til venstre underarm, eller overarm hedder det. Stræk armene op mod loftet på en indånding. Og på en udånding bøj højre arm ned mellem skulderbladene. Venstre hånd oven på højre albue. Indånding løft. Og udånding før hånden længere ned mellem skulderbladene. Og husk på, at du stadigvæk kan blive siddende på stolen. Meningen at de her øvelser her kun drejer sig om overkroppen. Indånding, løft op igen. Og på en udånding, sænk armene. Lad hænderne og armene komme på bagsiden af ryggen. Tag fat så langt op på modsatte underarm, eller måske hele vejen op på albuerne. Sådan her først er højre arm under nederst, og så venstre arm er ovenpå. Brug en indånding til at løfte op, træk skulderbladene ind mod hinanden. Og så på en udånding for langsomt forover. Indånding, løft op. Udånding, skift krydsningen af armene. Venstre arm nederst, højre arm øverst. Indånding, løft skulderbladene mod hinanden. Og udånding, fold. Indånding, løft op igen. Slip på albuerne. Fold hænderne på bagsiden af ryggen. Og igen her, hvis du sidder på stolen, så vend dig eventuelt modsat eller på sidelands på stolen, så du har mulighed for at strække armene ud. Før skulderbladene ind mod hinanden. Løft skuldrene op og væk fra ørerne. Og så på en udånding fold ind igen. Indånding, løft. Udånding, vi slip på armene. Skift krydsningen af fingrene, som modsatte tommeltotten er øverst den her gang. Den mærkelige måde at gøre det på. Det er noget, der ikke falder naturligt. Indånding, løft op gennem brystkassen. Og på en udånding, fold ind. Indånding, løft hele vejen op igen. Så vender jeg mig lige om, så du bedre kan se, hvad der så skal ske. Og du bliver igen bare siddende på stolen. Stræk armene ud foran dig, og så kryds højre arm ind under venstre. Hvis håndfladerne kan nå hinanden her, så tag fat omkring håndfladerne, eller håndfladerne mod håndfladerne.
Ellers så tag fat omkring tommeltotten. Så brug en indånding til at løfte albuerne op. Og på en udånding sænk skuldrene væk fra ørerne. Indånding løft. Og udånding sænk. Begynd så lige så stille at presse hænderne væk fra kroppen. Så det er sådan en god gang tandtråd til skuldrene. Udånding kan slippe på hænderne. Skift krydsningen af armene. Venstre arm nedenunder højre. Håndfladerne mod hinanden. Eller tag fat omkring tommeltotten. Indånding løft albuerne op. Og på en udånding sænk skuldrene. En gang til. Indånding løft albuerne op. Sænk skuldrene. Og pres langsomt hænderne væk fra kroppen. En rigtig god øvelse, hvis du har meget stillesiddende arbejde med computeren. Altså virkelig for at gennemarbejde musklerne i skulderregionen og i nakken her. Udånding, giv slip på armene. Kom om på alle fire, så kom væk fra stolen. Det bliver meget kort. Vi kommer til at være her på knæene. Men find puden, så placer knæene oven på puden. Så det er behageligt for dig selv her. Underbøj tæerne og placer. Godt, rykker lige lidt tilbage. Sådan der. Underbøj tæerne, placer hænderne direkte under skulderen, så hælen af hånden er under skulderhovedet her. Så roter armene indad og mod hinanden, så vi har fornemmelsen af, at her i bøjningen i albuerne peger fremad. Så på en indånding flyt vægten over på højre hånd, løft venstre arm ud til siden, og så på en udånding væv venstre hånd ind under højre albue. Kom ned på venstre skulder. Placer venstre side af hovedet mod gulvet. Højre hånd ved siden af det her som en lille støttefod. Igen et stræk til skulderen her. Indånding kom op. Vægten over i højre hånd. Løft venstre arm ud til siden. Det var modsat. Vægten over i venstre hånd. Før højre arm ud til siden. Og væv højre arm ind under venstre albue. Kom ned på siden af hovedet. Venstre arm ud til siden. Indånding kommer op igen. Puden væk, kort øjeblik. Kom ned på maven og lig. Stræk armene ud til siden. Hvil fast panden ned mod gulvet. Så sørg for her, at højre arm går direkte ud fra højre skulder, så armen her er vinkelret på kroppen. Så en 90 graders vinkel fra armen og ned langs kroppen. Så løft langsomt over på højre side her. Så rul over på højre side. Enten lad benene være udstrakt. Eller bøj det venstre ben ned foran dig som sådan en lille støttefod her. Igen et lidt dybere stræk til skulderen. Og hvis der er for meget belastning på knæet her, så kan du igen bruge puden til at placere under knæet. Indånding tilbage til midten. Stræk venstre arm ud. Rul langsomt over på
venstre side. Enten udstrækt ben her, eller placer højre ben foran dig. Igen her, brug puden. Det gør det en lille smule mere behageligt. Og have noget blødt under knæet. Sidste indånding, rul tilbage til midten. Skub puden lidt til siden her. Placer hænderne ved siden af brystkassen. Bøj. Lad toppen af foden pege ned mod gulvet. Så brug en indånding til at løfte skuldrene op og væk fra ørerne. Træk skulderbladene ind mod hinanden. Og så rul langsomt op her. Så det vægtbærende her er hoften. Hoften er mod gulvet. Så du presser ikke med knæene ned på gulvet. Udånding sænk. Indånding løft. Udånding sænk. Indånding løft. Udånding sænk. 2 endnu. Indånding løft. Og udånding sænk. Sidste gang. Indånding løft op. Albuerne ind til kroppen. Skuldrene væk fra ørerne. Kobra. Og udånding sænk. Bøj fødderne under. Kom lige så langsomt op. Og kom op og stå. Og så kom op her til toppen af måtten. Så placer fødderne i hofteviddes afstand. Så fødderne er lige direkte ned under hoften. Roter lårene indad og mod hinanden. Men fødderne er stadig ikke placeret på gulvet. Men du har fornemmelsen af, når du roterer lårene indad mod hinanden, at sædeknuderne løfter sig. Træk så halebenet ned mod gulvet, men undgå at lave den her Michael Jackson bevægelse. Men mere fornemmelsen af, at du har mulighed for at løfte op. Så halebenet ned mod gulvet. Løft op gennem hjertet, men træk dit nederste ribben ind, så du ikke står og svejer, så maven er aktiv. Hele korsettet her er spændt op. Skuldrene væk fra ørerne. Luk øjnene. Og så stå lidt her i bjerget stilling. Armen ud til siderne. Træk vejret indad gennem næsen. Tag en dyb vejrtrækning ind gennem næsen. Fyld lungerne og maven op. Og pust ud gennem munden. Næste indånding. Blink øjnene åbne. Løft armene op mod loftet. Og så på en udånding, fold ind. Så fold hen over benene, og hvis det er for meget at folde med knæene udstrækt, så bøj ned i knæene. Så hele tiden sørg for at modificere, så det er behageligt for dig selv. Så have let bøjet knæ her. Så fold ind. Indånding, løft halvvejs op. Udånding, fold ind. Indånding, halvvejs op. Og efter benene gradvist måske bliver mere og mere varme her på bagsiden, så kan du, hvis det er behageligt for dig selv, strække benene ud. Indånding, halvvejs op. Udånding, fold ind. Næste indånding, løft hele vejen op. Hænderne med op over hovedet. Og på en udånding, hænderne til hjertet. Indånding, løft. Udånding, fold ind. Indånding, halvvejs op. Udånding, fold ind. Indånding, løft hele vejen op. Hænderne med op over hovedet. Og på en udånding, hænderne til hjertet. Vi kører et par runder endnu af den her, sætter bare den lille smule op. Så indånding, løft. Udånding, fold. Indånding, løft halvvejs op. Udånding, fold ind.
Indånding, løft hele vejen op, når hænderne rører hinanden, så får du direkte ind på en udånding. Indånding halvvejs op. Udånding fold. Indånding løft. Armene op over hovedet, og på en udånding fold ind. Indånding halvvejs op. Udånding fold ind. Indånding hele vejen op. Og på en udånding træk hænderne til hjertet. Indånding løft armene op mod loftet. Og på en udånding fold ind. Gå fødderne ud i lidt bredere end hofteviddes afstand. Bøj ned i knæene, så du kan hvile maven ned mod lårene. Lad hovedet og armene hænge. Tag fat omkring modsat albue. Så ved at bøje ned i knæene og hvile maven mod lårene, så giver du slip i spændingerne og musklerne omkring lænden. Så du er velkommen til også at svage lidt her. Så det løsner en lille smule mere op. På din næste indånding, lad venstre hånd søge ned mod gulvet. Stræk langsomt højre ben ud her. Bøj ned fortsat i venstre ben. Og så løft højre arm op mod loftet. Så et langt stræk til ydersiden af benet og til ydersiden af hoften. Udånding, kig mod gulvet. Skift hænderne til højre hånd ned foran dig. Cirka håndslængde foran dig. Bøj ned i højre knæ. Stræk venstre ben ud. Lad venstre arm søge op mod loftet. Og udånding, kig mod gulvet igen. Bøj ned i knæene, hvil maven mod lårene. Lad hovedet og nakken hænge frit. Så på en udånding, sænk længere ned. Og så træd tilbage her til planken. Og hvis det er for meget at være med udstrakte ben, så kan du komme ned på knæene, så placer puden her nedenunder knæene. Så det bliver en modificeret planke her. Men hvis det er for meget at have direkte vægt kun på knæene, så lad tæerne blive ved med at være underbøjet, så du tager lidt af vægten og fører den over hælene, send eventuelt hofterne en lille smule længere tilbage, hvis det hjælper yderligere. Men sørg for at strække armene ud, og så på en udånding, bøj ned i armene, sænk brystkassen ned mod måtten, og til sidst hagen, og så løft op, og kom op i kobra. Udånding, løft hoften tilbage, child's pose, barnets stilling, hvil panden mod måtten, indånding, løft op, bøj tæerne under, send vægten frem i hænderne, snarere end knæene. Bøj ned i albuerne tæt ind til kroppen. Lad brystkassen søge ned og hagen. Og så skyd ud gennem armene. Løft op til kobra. Og udånding tilbage til barnets stilling. Indånding, løft op. Kom om på bagdelen og sid. Brug puden her til at placere under knæene, så der er lidt blødhed under knæene, så hvis du ikke har mulighed for at strække benene ud, så er der lidt støtte her. Også under. Løft armene op mod loftet. Flex begge fødder. Løft op gennem hjertet. Og så på en udånding fold hen over benene. Tag fat på benene, der hvor du kan nå. Så vi arbejder her på at strække hele bagsiden af benene ud. Men tænk ikke så meget på, om du får panden ned mod skinnebenet, men tænk på at have en lang lige ryg, der vokser ud gennem den. Så søg her fremad med brystkassen først. Brug din indånding til at strække rygsøjlen ud til at gøre rygsøjlen lang. Og så brug din udånding til at folde.
Indånding, løft op igen. Så uden at bruge knæene her, så laver vi nogle twist her til siderne. Normalt så vil vi måske bøje knæene ind. Det kan du også gøre, hvis det er behageligt for dig. Så bøj det ene knæ, start her med, og bøj det venstre knæene. Så lader du begge knæene fortsat være, eller begge ben fortsat være udstrækt. Så placerer du venstre hånd bag ved dig, bag ved hoften. Løft højre arm op mod loftet. Og så bøj højre albue ind foran venstre knæ. Hvis benene er udstrækte, så placerer du simpelthen højre hånd her på ydersiden af venstre ben. Ellers bøjet knæ. Armen ind her foran, enten strækt eller bøjet. Brug en indånding til at løfte op gennem midten, og på en udånding drej mod venstre. Kig over venstre skulder. Indånding tilbage til midten. Stræk venstre ben ud. Skift side. Send den igen. Ben udstrækt. Bøj benet ind. Placer højre hånd bag ved dig. Hug venstre albue omkring højre knæ. Enten udstrækt eller bøjet. Indånding løft op gennem midten. Og på en udånding twist mod højre. Indånding tilbage til midten. Kom om på ryggen og lig. Så læg dig tilbage her på ryggen. Så tager vi et par øvelser til at strække hoften ud. Så placer højre ankel her ovenpå venstre knæ, eller den øverste eller nederste del af låret her. Igen flex den højre fod, så du beskytter knæet. Og så lad langsomt højre knæ falde ud til siden. Sørg for, at det her vride, du laver, eller bøjning, du laver, at det kommer fra hoften. Så gå ikke længere, end hvor hoftens fleksibilitet det tillader det. Hvis du er okay med det, så kan du bruge højre hånd til at presse ind mod højre lår, så det bliver et lidt dybere stræk mod hoften. Men tænk hele tiden på, at fodsålen her på højre fod presser ind mod væggen, så den bliver ved med at være flexet. Udånding. Kryds benet, placer foden på gulvet igen. Venstre ankel oven på højre lår. Flex venstre fod. Lad knæet falde ud til siden. Hvis kroppen tillader det, så placer venstre hånd oven på venstre lår. For et lidt dybere stræk. Næste indånding tilbage til midten. Kryds venstre ben ovenover det højre. Og så lad begge knæ falde over mod højre. Og drej hovedet mod venstre. Så et twist her. Tænk på at bruge din indånding til at strække rygsøjlen ud. Og brug din udånding til at twiste. Indånding tilbage til midten. Skift krydsningen af benene. Højre ben over venstre. Lad begge knæ falde mod venstre. Og drej hovedet mod højre. Indånding tilbage til midten. Fødderne i gulvet. I hofteviddes afstand placer hælene så tæt på kroppen, at du kan nå dem med fingerspidserne. Armene til siden, og så træk skulderbladene ned langs rygsøjlen. Skulderhuderne ind under dig. Så brug en indånding her. Pres gennem fødderne. Løft hoften op på gulvet. Når du kommer halvvejs, så træk igen. Skuldrene ind under dig. Løft op gennem maven og op gennem brystkassen.
Sørg for at holde benene parallelle. Og lad blikket blive op mod loftet. Sidste indånding. Og på en udånding, sænk ned mod gulvet. Så placer hele rygsøjlen ned mod gulvet. En ryghvirvel ad gangen. Stræk først det ene ben ud, og så det andet. Så gør klar til den sidste afspændingsdel af din yogapraksis. Så hvis du har behov for et tæppe eller en trøje, så skal du finde det nu. Ellers så læg dig til rette på ryggen. Lad fødderne falde ud til siden, så du kan slappe af i hoften og i lænden. Armene til siderne, håndfladerne opad. Træk eventuelt skulderhovederne en lille smule ind under dig igen, så du har fornemmelsen af at åbne op foran i brystkassen. Så åbn munden en lille smule, så du giver vejrtrækningen en fri passage. Så du slapper af i kæberne. Og lad samtidig tungen få ned i bunden af munden, så du kan slappe af i halsen. Så lad øjenlågene blive tunge. Lad folderne ud i panden. Og lad den her følelse af ro. Og fornemmelsen af, at kroppen bliver tungere og tungere ned mod yogamåtten. Sprede sig ud over alle muskler i kroppen. Slip på din vejrtrækning indad gennem næsen. Tillad vejrtrækningen at blive naturlig. Vend så langsomt og bevæg dine fingerspidser og din tær igen. Lad din indånding blive en lille smule dybere end den sidste. Rul langsomt over på højre side. Så læg dig her i første stilling. Så pres dig selv op til en behagelig sidestilling. Lad øjnene være lukket. Og igen, hvis det er for meget at sidde med korslagte ben, så sæt dig op på stolen igen. Så sæt dig op rank. Hvil hænderne mod knæene. Og løft op gennem hjertet. Og slap af i skuldrene. Tag en sidste dyb vejrtrækning ind gennem næsen. Fyld lungerne og maven op. Og giv slip pustet ud gennem munden. Med hænderne møde hinanden foran hjertet. Bøj hovedet i taknemmelighed for at dedikere den her tid til dig selv. Og for at finde det, der passer til dig. Og for at tage vare på dig selv. Namaste. Tak for nu.